Tada! Uden du trykker på noget. Der er for mange hakker og rumpeformer, og for meget designer fik fuldstændig lov at bare hygge sig, efter alle andre var gået hjem. Det her, det er en dårlig intro. Det er en sjov intro. Skal vi snakke om bilen? Så er jagthorn. Det her, det er en DS4. Den var rigtig. Den kom til Danmark. Den blev lavet. Og det er jo sådan en mellemstor SUV, kalder de den. Men den er ikke... Ja, Henrik vifter med armene nu, fordi han synes måske, at mellemstor er det forkerte ord at bruge. Nej, det er faktisk SUV, jeg opponerer mod, fordi her er vi edders smask bank mig ude i grænselandet. Ja, men det men kalder det... de den jo selv. Og ja, det var det, jeg var ved at opbrudte mig, så var det jo det, jeg var ved at sige. Det er ligesom BMW X2. Ja, præcis. Som er sådan en... Ja! Ja. Med det sikker på, at vi kalder den... Men hvordan... Jamen, det er fordi, der er faktisk en centimeter mere her, yeah, så er det altså en SUV. Den står også lige lidt højere, men, det, ja. Men altså, den passer jo ind i DS Automobiles modelprogram. Ja. Mellem den lille DS3, som var den første, vi fik. DS7 var den første, vi fik, ikke? DS7. Som Macronen kører i nogle gange. Det er jo, når man er fransk politiker, så er man jo hæmmet af ikke rigtig at have nogen sådan rigtig fede, præcis, biler, men samtidig have så stor en bilindustri, at man er nødt til at vælge hjemmefra. Danskerne, de kan bare vælge et eller andet. Ja, tyskerne, de kan køre Audi A8. Og S-klassen, som alle jo egentlig eller S-klassen, og det kører. I Frankrig, der står man lidt og siger, jeg er crebleu. Jeg er nødt til at køre Citroën. Præcis. Merde. Og DS er stadigvæk, det er ikke en Citroën. Nej, det er en Citroën med fin fornemmelse. Men den er faktisk... Det er lidt, ikke en Citroën. Nej, fordi nu begynder de, den her bil, den er helt fra bunden af, ja, DS-stelnummer. Alligevel kender vi jo den her drivlinje, vi har med at gøre fra andre Stellantis-modeller. Ja. Det er jo faktisk den samme drivlinje og model og platform som den Opel Grandland, du kørte i sidste uge. Ja, og det kan vi jo så lige... Det har vi jo faktisk for nylig lavet en bil eller en video om det der med biler, som er den samme bil, men ikke er den, ja, samme bil alligevel. Og principielt kan man også sige, at det er jo bare ligesom Peugeot det her eller en Opel. Det er det ikke. Og vi kan jo lige kigge på den, og så den konstatere, at det her, det er altså et andet niveau. Designet er mega fedt. Altså, den er fucking flot. Den er jo super tonet, og de der, ja, linjer er jo så skarpe, at man nærmest skærer sig på dem. Ja. Og der er mange ting, der virkelig virker fedt. Se for eksempel, hvad der sker, når vi går hen til bilen. Nej, det gør den ikke gør nu. Den ikke, fordi, nu fordi, nej, det er fordi, jeg har nøglen liggende herinde. Vi kan lige prøve at illustrere. Det er, altså... Det er testertrik. Det er ikke fordi, at det her, det er breaking news. Men det er bare lidt breaking news, at det virker. Jeg låser min bil, putter min nøgle i lommen, og så begiver jeg mig ud i det her flotte sted, hvor vi er, hvor der er æbletræer, graner, brændestak. Bilen er låst. Nu går jeg tilbage til min bil. Og så siger den 2, 3, og... Tada! Uden du trykker på noget. Jeg rører ikke noget. Den kommer lige ud og siger, hey, velkommen hjem, Bertel. Entré. Og det... Det ved jeg godt, at mange biler, der har, det er der rigtig mange biler, der har sådan et system. De virker sjældent særlig godt. Det er altid sådan lidt, nogle gange ved de, nogle gange ved de ikke, og bla bla. Det her, det spiller bare fuldstændig vildt fedt. Altså, det er nøglefri 2,0. Du ikke se bagage og bagsæde sådan noget, inden du sætter dig ind. Det er bare sådan, fordi at folk har en forventning om at række bygningerne. Bilen er udstyret med et bagagerum. Og nogle vilde baglygter. Det her, det er jo en plug-in hybrid. Det er derfor, den hedder E-Tense. Det er det. Det er DS Automobiles for elektrificeret. Og for 2024 vil alle, ja, DS Automobiles biler være elektriske. Det vil sige, at det er det slut med plug-in hybrider, det er slut med benzin og diesel. Men den her kommer både som benzin og diesel, tror jeg. Den kommer som benzin, diesel, plug-in hybrid og fra næste år allerede som elektrisk. Som elbil. Og så året efter ryger... Og så året efter, så ryger alle de andre ud, så er det kun elektriske. Præcis. Så næste år, der kommer den en elektrisk... Lad os se her, ikke? Flotte. Jamen, det er nemlig... Og altså, det hele er bare... Man, nogen kan godt mene, men vis ret, at det er overgjort, at der er for mange hakker og rumpeformer, og for meget designer fik fuldstændig lov at bare hygge sig, efter alle andre var gået hjem. Jeg synes faktisk, den er ret fed. Og jeg er altså også overbevist. Ja. Skal vi prøve at kigge? Vi kan prøve at kigge ind her. Jo... Her sidder man fint og godt og dejligt, og her kan man ligesom, altså, det er sådan, som det er. De kalder det selv en intim kabine, fordi den har lidt af det her
så den faldende hæklinje, og så er det en pæn måde at sige på, at den er blevet lidt klemt om hovedet. Og der er ikke sådan super meget hovedplads, og det er ret tyk godsmateriale. Det betyder selvfølgelig også, eller det skyldes, at kabinen er enormt godt lydisoleret osv., så det hele tiden, der er sådan nogle bløde ting, og du ved, det tager lyden rigtig godt. Det koster lidt på pladsen. Ja, du har mere plads i den der Grandland. Jeg havde meget, meget mere plads i Grandland. Den har også en meget højere taglinje og knap så tyk kvalitet i tingene. Men, den her bil, men prøv at høre, jeg kan jo sagtens være. Ja. Og det er nogle fede sæder, og det er sådan noget læder og noget sådan lidt ruskensagtigt og noget gummi her. Og det her, det er så... er det topudstyrsversionen? Nej, det er du ikke engang. Nej, det er den næsthøjeste udstyrsversion. Det er med en linepack. Det er et dansk udstyrsprogram, er altid sådan lidt, og så laver de dem om og så videre. Men den koster for 390.000. Den her koster 420. Ja. Mit alles. Og det er altså 225 hestes. Forholdstrukken. Ganske vist forholdstrukken, ja. SUV, luksus. Og det er sgu komme luksus ret meget, fordi alt herinde er sådan ret lækre materialer. Og... Men ja, det er jo normalt her, ikke, så har vi meget hård plads der. Så ja, men prøv at mærke det der altså Alcantara, der løber indenunder, ikke? Ja. Lige der ved din... Ja, lækker. Nice. Ej, det er altså... Det er ikke rigtig læder, det her. Men det er der ikke ret mange biler, der er. Nej, men det er altså ret klasse. Men det er super klasse. Og prøv at se sådan en detalje med de der syninger i to forskellige farver nede der. Sådan noget. Ja, kontrastsyninger. Nam. Det er så fedt. Og så skal vi ud. Jeg har jo... Det er så det her fedt, ikke? At blæsermodulet sidder på døren. Ikke? Normalt så vil det her være en del af kabinen. Og det er jo sådan set bare et hul. Og så kommer luften ud herindefra, ja. Og så er det bare et hul, man forbinder. Men det der med en intim kabine, altså, de har jo ret. Det er meget sådan wraparound. Det, man er sådan lidt... Det er sjovt, fordi jeg kom til at tænke på, at lige når man kigger lige her, det her stykke, super sådan tæt limet på Alcantara, som står helt lodret, det minder bare om at køre superbil. Ja, det gør det faktisk. Altså det har bare sådan en... det hele det lige her. Og så er det stadig sådan lidt lækkert. Resten af kabinen... Resten af kabinen er jo, altså, man fornemmer jo arven fra Citroën sådan hernede. Ja. Og det, den forsøger ikke at skjule noget, men det er ret lækkert. Den ting, jeg savner i den her, det er induktiv ladning, det der arke. Men, nu skal jeg lige passe på den her. Jeg har i dag fået Henrik til at hente en ny app, så vi forhåbentlig får bedre. Det er blæseren her, man. Det er blæseren, der styrer op og ned. Er det ikke lækkert? Så fede kontakter. Helt fede, og man har ikke nogen fornemmelse af det her, det går aldrig stykker, altså det er bare sådan rigtig det er tykt og dæmpet og fedt. Stak, og her, bup, ikke? Altså, og den kører bare sådan en til den der, kører lækker, prøv at køre den. Ja. Det er nice. Altså, men der er tyk streg under premium. Ja. Den her har jeg stadigvæk ikke rigtig fundet ud af, hvad man skal bruge til. Nej, det er som om, der skal ligge mobiltelefon. Ja, men det er godt nok en lille 3210, og den vipper ud og falder ned og sådan. Det er et meget mærkeligt sted. Ja. Som sagt, ikke nogen induktiv ladning, men der er god plads til at lægge sin telefon der. Ja. Kaffekopper, und, masser af plads her. USB-C ud der, USB-C ud der, USB-C ud her. Masser af stik. Masser af dejlige. Drive modes. Lad os gå ud og køre og prøve drive modes. Lad os da prøve nogle drive modes. Prøv lige at se i øvrigt, altså når vi snakker om integrering af skærme, ikke? Som er sådan lidt en ting. Fordi de kan bare godt komme til at se sådan lidt til Hansen eftermonteret ud. Den der, den er bare... Altså, det er som om hele bilen bygget rundt om den. Men man skal ind i menu for at komme ind i klimaanlægget. Det synes jeg jo altid irriterende, når man skal sidde der og varme. Og der kunne de godt lige have sat. Men det skal du da heller ikke. Du har da den der. Åh, jo. Ej, okay, altså. Men der vil jeg godt bare have, jeg skal dreje varme. Jeg skal ikke trykke på en knap for at komme ind i menu for at dreje varmen. Nej. Men det er sådan noget. Det er hvad er det her? Hvad er det? Slukker vi sammen? Slukker vi for det er klimaanlæg. Så det er alt sammen klimaanlæg, alt det her? Det er klima. Så hvis man skal, hvad er det her? Det er sådan noget, hvad hedder det, den kigger. Hvad hedder det? Kamera. Okay. Altså, sikkerhedsdulut. Men så når du skal rundt i dit system her, vi har forstået bare rigtigt, hvor er din hjemknap? Den er der. Deroppe, der er den altid. Ja. Sådan der. Den del fungerer fint, og så har du det hele her. Godt, den her, den her lider af det samme som alle mulige andre biler. Jeg ved ikke, om det er CarPlay, vi skal skælde ud, eller hvem det er, men at hvis telefonen ringer, så går den fra din radio over på din musik i det telefonen. Tror jeg. Og det er så fucking irriterende. Ja. Her kan du se, og så kan vi se statistik, så kan vi se, hvad vi har kørt. Ikke? Det er fedt, at det ligner bare, at der er virkelig meget emissioner bag den her bil. Præcis. Ligger haven der. Så er der e-safe mode, så du kan køre bare med din batteri og de sidste 180 minutter. Der har vi
ligget på... Jeg kan ikke afgøre. Det er nogle tal, som kilometer jeg... Kilometer per kilowatt, selvfølgelig, står der der. 12 kilometer per kilowatt-time. Ja. Sådan har kørt, men sådan har 989 kilometer per liter, det er fordi, vi lige har kørt 1 meter på ren el. Det er det. Lad os komme her ind en gang. Energifløde, interessant. Opladning, det foregår i en demilemmer til venstre side. Men ja, der kan du se tydeligt, det er en plug-in hybrid. Der er en motor og et batteri. Og elmotoren sidder også her i salg, som er forstrukken. Så det er altså ikke en fjolstakker. Nu skal vi komme ud og køre, Bernd. Nu skal vi køre. Og vi skal køre... der er lige sådan lidt løst fører her. De siger jo, det er en SUV. Vi skal ud og køre. Det godt, så må den også gå. Åh, nu skal vi ikke til at sige noget. Vi er i gang med at lave video. Hvad ved du, dit hæslige barn? Ja, men vi kører væk nu. Vi kører ud og laver video på vejen. Ja, vi skal også prøve det. Farvel. Og hvad så? I skal ikke ligge og køre på jeres crosser nu, vi skal lave video. I må gerne. Hvad er det? Nå, I må gerne. Hvad er det, du vil spørge? Jeg vil ikke spørge om noget. Du er på YouTube. Det er jeg, der gerne vil spørge mig om noget. Du så spørgende ud. Jeg vil ikke spørge noget. Gå ind og pas på din lillebror, ikke? Ej, det skal jeg ikke mere. Lad være med at køre med. Og hvad er den første? Skal vi køre med? Ja, man tænker nærmest, ikke? Og han ved også godt, når han siger sådan der, den lille smarte ass. Det skal bare blive kønnet overhængende, så han er ikke helt rolig, hvis han går. Men jeg ved også godt. Jeg føler mig frist. Den kan opstå dig. Nu kører vi. Godt. Og det er meget skæft. Han har nummeret til børnetelefonen, så jeg kan bekymre. Han har den på speed dial. Det ringer selv op til ham nogle gange. Nu kører vi på sådan en lille grusvej i en skov, og det er jo ligesom maksimum for denne her. Det er SUV Touring, og det skal ikke være vildt. Det bliver ikke vildere end det her. Det gør det jo så i virkeligheden også ret sjældent for de fleste mennesker, så det er sådan set okay. Og den har lidt frihøjde, og den har jo selv den ikke 9 cm. Grandland havde 20. Ja, men bare. Den var også bare bygget til noget andet. Ja. Men det er ikke her, den hører hjemme. Så lad os komme ud på en asfaltvej. Så lad os komme ud på en asfaltvej. Nå. Hvor kører den? Den kører dejligt. Den er fransk. Ja, den er smooth. Den er super smooth, men den er også til den bløde side. Det er sådan meget fransk. Det er meget sådan en gammel Citroën. Men drive modes. Den er fucking dejlig at køre i. Oh, der satte den i sport. Det kunne jeg faktisk mærke i min... Nu kører vi ned til comfort. Ja. Det er det, som franskmændene kan. Her kommer et sving. Det, der normalt sker, er, så sejler vi. Som egentlig, det er nu meget sejler vi helt vildt. Så jeg er lidt nervøs, fordi det plejer bare sådan noget. Ej, det var faktisk ikke så slemt, som man kunne have troet det der. Nej. Og det er egentlig den, en den af de ting. Den er meget sådan... altså, fordi den føles blød, når man bare kører lige ud. Men det er jo lækkert nok. Ja. Lige snart man tvinger den lidt, så er det som om, så var den faktisk ikke så blød der. Nej. Og den er meget, meget komfortabel. Så har den sådan, de kalder det Iris. Sådan et system, hvor den scanner vejen foran, når den står i komfort. Så den faktisk forudser, når der kommer et bump, og primer den lige under morgenen for det. Meget med Mercedes S-klasse. Meget med Mercedes S-klasse. Men det er fedt, synes jeg, at DS Automobile, de owner to ting helt vildt. Den ene er, vi er komfortable. Så er lagmager. Det er der. Så var det ikke mere interessant, det vil jeg sige. Men lagmager. Jeg kan godt lide en barnlig begejstring. Det er bare sådan, Der er lagmager! Det er fedt, hvis man kunne kombinere med sådan der er en dag i en virkelig lyserød. Ej, prøv lige at filme den. Det må vi godt. Jo, bare nævne ryggen til. Fucking hell. Det er Luna. Det er Luna. I lyserød. Det er lyserød Luna. Og så har hun en bjørn med. Ej, jeg tror, det var. Hej med dig. Nej, de owner komforten, og så owner det designer. Det her design, det design er helt vildt. Crazy i forhold til, hvad du møder i en tysk premiumbil til samme pris. Jeg vil sige, komfortmæssigt er den op at køre, men ikke over. Det, man skal... Altså, tilsvarende biler. Så det er, den heller ikke under. Men selling pointet over, altså the key selling point, USB, unique selling point. Unique selling point, det var det, jeg USB'er. Lidt efter. Det er altså designet, ikke? Design, det er bare en statement bil af en anden verden. Den er også, nu det her sådan en typisk provins Danmark bundevej, hvor der er alle mulige forskellige asfaltlapninger på. Jeg synes altså ikke, jeg synes det er smooth. Det er det da, det er totalt, altså det er på tysk niveau. Jeg synes også det er mere, end hvis du kører en Audi Q3. Eller en BMW X2, fordi det er jo det niveau, vi er på. Yeah. Vi er jo ikke oppe i sådan noget X5 eller det er måske Q7. Rigtigt nok. Og der, nej, det kan faktisk godt være, at du har ret det, i, det, at hvis man sammenligner derned... Ja. Så, og det er fordi, det, vi gør for de 420, ikke, i det her trin. Det er altså billigere end en BMW X2. Og startende ved 380, ikke? Ja, 390. 390. Og det er for en 225 hestes plug-in hybrid. Batteriet på 12,4 kWh.
Og, og det giver en rækkevidde, giver 60 rækkevidde på 60 km. Ja. Har du prøvet det efter? Ja, næsten. Jeg tror, jeg kørte 45 ja. Eller sådan noget. Så begyndte den at være træt. Jamen, det plejer at være det. Men, det kunne man til gengæld godt. Og det, den kunne, det var, at den kunne faktisk gøre det. Ja. Den begyndte ikke at insiste. Så er jeg selvfølgelig for ikke at lave nogle vilde accelerationer, fordi der har de det med, så tænder de lige for Bangsang-motoren for at hjælpe til. Men den holdt sig bare på strømmen. Præcis. Skønt. Skøn oplevelse. Så man kan det der med arbejde frem og tilbage, hverdagskørsel på ren strøm, og benzin ligger bare og bliver for gammel i tanken. Det kan sådan set godt lade sig gøre i en DS4. Nu er hun... Hvad sker der med hende i Luna? Jeg tror bare, hun er i gang. Hun er ved at samle lort op. Det troede jeg egentlig ikke, man gjorde, når hun gik op. Det synes jeg meget fedt. Nå, det skal ikke. Åh, stakkels pige, og hun kom på YouTube, mens hun samler lort op. Men det er kun mest sin jakke, der kom på YouTube. Ja. Så, historien med den her bil er, vi kan ikke hjælpe dig med at opdrage dine børn, men vi kan hjælpe dig med at give gode råd i forhold til bilkørsler. Skal du have design statement, skal du have noget, der er virkelig komfortabelt, så er den her altså et ret interessant premium alternativ til din Audi Q3 eller BMW X1 X2. Det som jeg faktisk synes er værd at anføre med den her bil, ikke? Når man siger en bil omkring 400.000, som skal være premium-agtig, så oplever jeg her, der kan godt være noget med, at den måske ikke holder lige så længe, som tyskerne gør. Det ved jeg ikke, men det kunne man forestille sig. Franske virker, biler har jo bedre. Ja, det gør det, men den virker virkelig velbygget. Ja, men de år, du har den, der har man en mere... Altså, jeg har en mere premium oplevelse her. Hvis man holder hånden over badget, og der er ikke står Mercedes, som stadig har sådan lidt mere i min bog i hvert fald. Mm-hmm. Hvis man holder, så har jeg mere oplevelse af at køre premiumbil, end jeg ville have for de samme penge hos en af de store tyskere. Ja, klart, fordi du kan slet ikke... Altså, de store tyskere, der skal over 400.000, så får man ikke ret meget Mercedes. Nå. I virkeligheden. Nå, og her der har man altså en ret lækker bil. Ja. Og så har den en... Og det, så er vi tilbage ved det der med, at det er den der intime kabine. Ja. Men udover at bilen kontakter vejen på en meget, meget behagelig måde, så er den lydisoleret helt vidunderligt godt. Ja. Altså akustikken i kabinen, altså nu går vores mikrofoner om ned i brøk og siger, og det lyder helvede til, at det skrætter og sådan noget. Hvis lyden går nogenlunde rent igennem i dag, så vil du måske endda kunne mærke det derude på den anden side af skærmen. Akustikken i den her kabine er forbandet lækker. Og det er sådan noget, der faktisk betyder noget, når man ligger og kører sin bil. Præcis. At der er stille og dejligt umfødt lyd, og man kan føre en samtale med den på bagsædet uden at råbe. Det er bare premium. Det er bare premium. Det er premium. Præs premium. Det er ikke premium. Det er premium. Hvordan siger man premium på fransk? Premier. Oh my god. Ulala. Comfort. Come on, Bill. Ja, nu er vi ude af... Der var tangenten. Ja. Det leder mig hen til postludiet. Fat jeres håndtag. Kan I hænge jer?